Så er det 14-8, heat 409. Det er Oscar Hansen fra Falcon, der har taget førstepladsen. Lina Niklas på trækeren på andenpladsen. Det er også Niklas Svendsen trækeren på andenpladsen. Mathias Høgh, Bjerg Bo på tredjepladsen. Og så tror jeg, det er Lav Christensen, Bjerg Bo på fjerdepladsen. Det er det Lav Christensen, Bjerg Bo, der har fjerdepladsen. Så Oscar, Niklas, Mathias og Lav. I 410. Christian Lund tager over første sted, kan jeg se. Og det er en formning løbeløb fra Ellum. Lukas Eblad, København, har tredjepladsen. Så er det hård kamp mellem Mathias Christensen. Og nu er det ikke Lukas Eblad. Christian. Christian Lund. Lille løbeløb. Lukas Eblad. Og så er det Jeppe B. Mikkelsen fra Ellum på fjerdepladsen. Men inden afgår det nu med bagved. Christian Lund Tavlov, Mikkel Edeløg Ellum, Lukas Eblad og Mathias Christensen Fældborg. Værste foregrej. Ekspert 14 år, 411, Emil Jørgensen Kalderborg, Simon Christensen i Østbjørsgaard. Der er det Sebastian Frank, der er Tavlov. Det er Mark Christiansen Falcon. Det er de fire, der PT ligger fremme. Emil Jørgensen Kalderborg på nummer 2 på nordpladen. Og sikker videre, Simon Christus Sødestys, lige så sikker. Sebastian Svangsberg. Jensen Falcon. Vi fyrer 12. Tobias Jensen, Søsten Jensen på Varte. Der har taget spidsen her lidt af den lange side. Han bliver nu presset over indvendigt der. Det er Simon Jensen Varte. Vi har Mads Madsen Drakker på tredjepladsen. Jack Dejling Tavler på fjerdepladsen. Tobias Sølsten Jensen Varte. Simon Jensen. Også Varte. Mads Madsen og Jack Dejling Tavler.